børn. Jeg hedder Johannes Kepler, og jeg har siddet her i meget lang tid og nærstuderet universet og planeternes bane rundt om solen. Nu vil jeg forklare jer noget om det. Hej Kepler, du står altså ikke det her. Kom ind for børn. Nå, hvad er det så, I ikke forstår? Vi forstår ikke de der ting, der går rundt den der. Nå, nu skal jeg lige vise jer det. Hvis jeg nu starter med at tænde for solen her, så kan I se solen, den lyser. Derefter tænder jeg for de her ting, som faktisk er planeter. De har hver deres navn. Jeg tænder lige for dem, og I kan se, at de drejer rundt i lyset. Altså rundt om solen. Det kan vi få ellipser, når de drejer rundt om solen. Kom lige lidt tættere på, børn. Ja, sådan der. For lige få det hele på plads, så hedder jeg altså Kepler. Ja. Og jeg har altså opdaget, omsvævet og udregnet og kommet frem til de tre love. Ja, Louise, hvad er de tre love? Når jeg kigger ind, kigger ind. Planeterne, de kører rundt om. Altså, planeterne kører rundt i ellipser, hvor solen er brændpunktet, det ene brændpunkt. Ja, Katrine, hvad er den anden lov? Det skal jeg fortælle dig. Her tegner jeg ellipsen. Og derefter solen. Ja, sådan der. Her, der kan vi se, at det her stykke og det her stykke, det er lige langt. Det vil sige, hvis det her det er en uge, så er det her sørme også en uge. Og for at I skal være løgn, så er det her areal lige så stort som det her areal. Og derfor udgør det, at det her er en uge, samtidig med, at det her er en uge. Hvad er den tredje lov? Det skal jeg fortælle jer. Ved du ikke, jeg elsker dig? Ved du ikke, jeg elsker dig? Ved du ikke, jeg elsker dig? Den tredje lov. Her starter jeg med at tegne ellipsen. Og her er solen. Sådan der. Så tegner jeg T her. Og det er omløbstiden for planeten rundt om solen. Den kører sådan her. Ja. Og så tegner jeg her. Det her stykke, det er A. Det er altså middelafstanden mellem planeten og solen. Og så gælder altså T i anden, divideret med A i tredje. Ja. Så har jeg regnet jordens omløbstid om solen. Jeg har lavet et lille regnestykke. Og jeg har faktisk regnet for alle planeterne, som I kan se herovre. Ja. Hej, børn. Jeg hedder Johannes Kepler, og jeg har siddet her i meget lang tid og set... Når vi forstår deres stemme,
Alles klar.